for hver fase. Hvis det var det, der skulle beskyttes, jamen så skulle vi jo have over de 36 ampere, fordi sikringen skal jo være højere end forbruget. Ikke? Men 36 ampere, det vil 100% belastning af tavlen. Men vi belaster jo ikke tavlen med 100%. I vores tilfælde har vi sagt 70%. Så vi ganger de der 36 ampere med 0,7. Så rører vi ned på en 25, et eller andet, så tager vi den nærmeste sikring opad, og det bliver en 35 ampere. Det vil sige, at jeg har trukket en 6 kvadrat, 4 x 6 kvadrat fra mit forsyningspunkt til min måleramme. Målerrammen, det er forsyningsselskabernes krav. Det er altså fællesregulativet, vi kigger i. Målerrammen skal sidde fra en halv til 1,5 meter til klemrækken. Vi går altså med en stikledning fra kabelskab til målerrammen og et hovedkabel fra målerrammen til gruppetavlen. Kommer man fra kabelskabet ind i målerrammen, så er det venstre side i klemmen, for det er umålstrøm. Og hovedkabel over til min gruppetavle er monteret i højre side, som er målstrøm. Og så løber det igennem målerne. Ikke? Vi har bukket vores 4 x 6 kvadrat ud fra producentens anvisninger. Vi har regnet ud, at det er 11,2. Vi har et bøjeradius. Det er bare for at komme lidt ind på bøjeradius. Behøver ikke flueknæppe mere end det. I må også godt nævne noget om kabeldybder. Kabelskabet, der er gravet ned i jorden. Ligger vi fra 35 til 70, skal den mekanisk beskyttes via U-profil eller rør. Ligger den længere ned 70, kan vi nøjes med dækbånd over. Så har man lige været inde omkring jorddybder. Bevæger vi os over i gruppetavlen, jamen så har vi en SPD siddende. Den beskytter mod, nu tager jeg delene herovre i. Den beskytter mod overspændinger ude for lysnettet af og ind. Vi har 2 RCD'er, som er et lovkrav i dag. De beskytter også mennesker og dyr mod fejlstrømme. Så har vi 5 grupper siddende, 2 kraftgrupper, 3 lysgrupper. Den ene kraftgruppe, det er til vores komfur. Det er en 16 amperes, det vil sige, at vi er over i en 2,5 kvadrats tykkelse, fordi der er altså mere krudt på vores komfur hernede. Og vi har 1,5 kvadrat som er det mindste tilladte tværsnit i en fast installation på resten. Grupper til at beskytte mod 2 ting. Mod overbelastninger, altså man propper for mange ting på, så skal den sige, eller direkte kortslutninger. Så grupperne beskytter ligesom installationen mod kortslutninger og overbelastninger. Overbelastninger, det giver jo varme ledninger og kan forårsage brand der. Kortslutningerne, det kan være løse sammenlukket, hvor de ligger og gnister og kan forårsage brand der også. Så SPD, overspændinger, det er elektronikken i hjelmen. RCD'erne beskytter også mod fejlstrømme. Grupper er mod overbelastning og kortslutning. Godt. Sådan en boligtavle her, den må sidde til øverste beskyttelsesudstyr fra 1 meter til 2,2 i højden. Sidder den længere nede end 1 meter, skal den i aflåst skab. Målerrammen, fællesregulativet, gruppetavle, installationsbekendtgørelsen 1082 eller dansk standard 60364. Bevæger vi os over i vores styring, så snakker vi maskindirektivet 60204-1, regelsættene for det. De regelsæt deri, det er sådan noget som, hvad farve skal hovedstrømmen være, hvad farve skal styrestrømmen være, hvad farve skal vores knapper være, vores indikatorlamper osv. Jeg starter fra en gruppe af. Jeg har altså taget mit komfur C16. C, det er kategorien. 16, det er den maksampere, vi kan trække ud af gruppen. Som sagt, så har vi trukket 5 x 2,5 i mit 20 mm PVC-rør, som går videre over et 20 mm rilerør eller flexrør, som kører ned i en forfradåse hernede, et moduls. Gruppe 2, det er min lys. Lys 1, hvis vi kan kalde det sådan. Den dækker over en krydskorrespondance og noget udendørsbelysning. Udendørsbelysningen styres via mit trapperelæ. Vi påvirker trykket, lampen tænder, den tid vi er indstillet på går så, og lyset slukker igen. Går vi videre i vores grupper her, så når vi ned til den anden kraftgruppe her. Det er jo til vores ventilationsanlæg. Kunden kræver, hun har en stald med nogle dyr i, at når det er koldt om vinteren, så blæser jeg noget tempereret luft ind. Og når det er varmt om sommeren, kan vi blæse den varme luft ud igen. Så jeg skal have lavet en styring med noget revisering. Jeg kan allerede mærke, nu hopper jeg rundt.
I skal holde, for nu begynder jeg at snakke om styring. Og det var egentlig en snak, jeg vil gøre efter tændinger. Så I skal bare være opmærksom på, at I ikke får hoppet for meget rundt, så I taber tråden lige pludselig. Ikke? Nå. Det var kort om kundens krav. Vi kommer videre i styringen. Tager vi EDB'en, jamen så sidder vores EDB-stikkontakt hernede. Den har en gruppe for sig selv. I vores tilfælde, så sidder den ude i bryggersædet, ude i et skab, et rak, hvor vi også har vores router til vores internet stående. For så forsyner vi vores router for den. Det giver mig også en lille anledning til, når vi nu snakker router, vi skal jo kunne, hvad kan man sige, vi skal kunne argumentere for et mindre internet, hvad kan man sige, opbygning. Og det er jo, at man har en eller anden form for router, man får et signal ind fra en udbyder, om det er UC eller hvem fanden man har, plukker den i sin router, og derfra kører vi så netværkstik ud til vores datastik her. Vores datastik er monteret med 2 connectorer. Man kan vælge enten at montere den som en type A eller en type B. Netværkskabel, vi har brugt bag her, har vi brugt i kategori 5E. Vi er vist op omkring 8 nu. Datakabler, også kaldet PDS-kabler, må maks være 100 meter. Max 100 meter, snarere 90. Det er noget med signalstyrken. Jo højere vi går i kategori på vores netværk, jo mere kan vi trække igennem det. Jo mere er det også afskærmet for støj udefra. Så når vi snakker netværk, jamen, så må det ikke ligge op ad strømførende kabler. Det skal være adskilt fra det magnetfelt, der egentlig er rundt om vores ledere. Man skal jo heller ikke være elektriker for at trække netværk. Til gengæld må dem, der trækker netværk, så ikke være i nærheden af vores strømførende ledere. Så de har mange gange deres separate kabelbakker at ligge i. Vi går videre. Vi har en lys 5, eller en lys 2, som er gruppe 5. Den styrer jo henholdsvis vores kroneafbrød af køkkenet, som tænder hver sin lampe, og den styrer vores kiptryk, som styrer via kiprelæ i tangen. Kiprelæen er egentlig, eller kiptrykket er egentlig bare en etpolet afbrød, hvor du putter en fjeder i og laver det op til et tryk. Så det sekund, jeg trykker på mit tryk, jamen så sender den en fase gennem trykledningen ud til mit kiprelæ, aktiverer sponen, og den tilslutter, eller bryder så det kontaktsæt, der skal tænde lampen. Så jeg kan jo egentlig sætte lige så mange tryk på, jeg vil derhen af, bare jeg får samlet mine trykledninger ud til tangen og får skudt min vandledning ud til alle mine lamper. Det er en billigere løsning, til gengæld skal man stå og høre på sådan en kram-kram, der skifter. Men rigtig godt i større kontorer eller længere gangarealer. Hvad nåede jeg så til? Skal vi gå til styringen? Det gør vi. Jeg har kort nævnt, hvad kunden krævede. Jeg skal opbygge en styring med revisering. Jeg har noget eksternt udstyr stående. Hvis vi starter udefra, hvad jeg har monteret her, så har jeg monteret en switch. I vores styring skal det agere som en lågevagt, altså når ventilationsanlægget er lukket, så er trykket påvirket, og anlægget kan køre. Skulle man ind og servicere, så åbner jeg jo lågen til ventilationsanlægget og kravler ind, så vil den hoppe fra og slukke styringen. En anden lille sikkerhed, vi har bygget ind, det er jo som sagt vores sikkerhedsafbryder. Man kalder det også en serviceafbryder. Når jeg siger service, jamen, så kan det være, skal der serviceres på anlægget, jamen, så kan jeg slukke den, hænge en hængelås på. Jeg kan da slukke gruppen til motoren, og jeg kan da også putte en hængelås på det. Og skilt på, hvis man ikke har mulighed for at slukke for tavlen. Vi skal jo så vidt muligt altid få lukket ned på spændingen. Det er jo det mest sikre. Nogle gange tager man også og putter en serviceafbryder før motoren, fordi det kunne være, at det var et større anlæg, hvor der er flere motorer koblet på. Når man så skal resten af anlægget stadig kunne køre, og det kan være, at jeg bare skal ud og skifte den enkelte motor, men så kan jeg slukke sikkerhedsafbryderen til den, sætte en hængelås på, pille motoren fra, smutte ud, hente en ny, og resten af anlægget kan stadig køre. Nå. Nu under den har vi et nødstop, gul baggrund og rød knap. Den skal være til at få øje på, ikke? Og den skal sidde i nærheden af det sted, vi opererer i. Så skulle der ske en nødsituation, så kan vi banke den. Står der optaget? Er det okay? Det er ved, vi får en regning senere. Nedenunder har vi en membrandåse, der har vi indbygget nogle lyskilder i. Det skal agere for vores varmelæge. Så når vi trykker indblæsning i vores styring, så trækker Q1
Tidsrelæet aktiveres. Der går 15 sekunder, så trækker Q3, som er vores varmeledning, og flyver vores 3 faser ned, og den vil tænde og vise, at det ligesom blæser varm luft ind. Nedenunder det har vi selvfølgelig vores eksterne trykpanel. Da det er en motor med reversering, så har vi en motor, der kan køre 2 veje. Måden jeg vender omløbsretningen på en motor er ved at bytte 2 faser. Så derfor i min styring, der har jeg jo som sagt mine 3 hovedkontakter. Jeg har bygget det, vi kalder en gensidig spærring ind. Det er altså vores røde hjælperelæer. Så når det ene kontakter trækker, så spærrer den vejen for den anden. Så hvis jeg nu blæser ind, og jeg gerne vil blæse ud, så kan jeg trykke lige så tosset jeg vil på udblæsning. Der sker ikke noget, fordi jeg har bygget den gensidige spærring ind. Jeg er nødt til at trykke stop først, fordi så falder Q1. Og nu kan jeg så trykke udblæsning, fordi så trækker Q2 og spærrer for Q1. Udover det, så har jeg puttet 2 grønne hjælperelæer på min styring her. For som vi alle kan se, så er der jo fjederpåvirket tryk hernede. Så havde jeg ikke bygget de grønne hjælperelæer ind, og det er den vi bruger, som vi kalder holdekreds. Altså, jeg kan trykke på knappen, slippe den igen, den holder sin funktion. For ellers vil udblæsningen jo stoppe med at virke, så snart jeg slapper knappen. Så vi bygger altså en holdekreds parallelt ind over vores trykknap. Som nævnt, hovedstrømmen, det er sorte ledninger. Styrestrømmen er røde ledninger. Vi har et termoanlæg sidder oppe i venstre hjørne her. Det er til for at beskytte vores motor herude. Vi skal jo aflæse vores mærkeplade. Hedder den for eksempel 200/400 volt, jamen så ved vi, at spolerne kan kun tåle 230 volt. Ja, hvor er nødt til at koble en stjerne. Vandrette lasker. Kigger på den lave strøm. Når man står strømmen til at være, lad os bare sige 2,1 amperes forbrug, jamen så er det ude på den lille vippearm ude på siden her af termoanlægget, at vi indstiller til den strøm. Indstiller vi den for lavt, jamen så risikerer vi, at den kobler fra, bare den bliver belastet en lille smule motoren. Indstiller vi den for højt, jamen så risikerer vi, at den ikke kobler fra, når den bliver overbelastet motoren. Så det er vigtigt, at vi får indstillet termorelæet ud fra den mærkeplade motoren har. Så termorelæet beskytter motoren mod overbelastning. Det er det mening. Så er der en lille rød knap op på vores termorelæ. Det er en reset-knap. Skulle det ske, at motoren er blevet overbelastet af en eller anden årsag, jamen vi har fået fjernet fejlen. Om det er en havmåge, der er fløjet ind i ventilationsanlægget og sidder i rotoren, og den bare står, eller hvad fanden det nu end skulle være. Vi begynder ikke at snakke om børn eller sådan noget. Så får vi jo reddet den måge ud af, sikre os, den kan rotere igen. Vi kan gå ned, trykke reset på vores termorelæ. Men gør vi det lige efter det er sket, så kan vi ikke reset styringen. Fordi inde i sådan en termorelæ, der sidder nogle bimetaller. Bimetaller er jo 2 forskellige metalsorter med 2 forskellige varmekoefficienter. Det vil sige, at den ene bøjer før den anden, når vi bliver ramt af varme. Og det vil sige, at vores hovedstrøm, som løber rundt om de bimetaller, når motoren så bliver overbelastet, så vil de jo trække mere strøm. Og det vil sige, så vil de varme bimetallerne op, og de vil bryde kontaktcellen, og styringen vil slukke. Det jeg prøver at sige er, når vi har fået fjernet det, der nu end var, så skal bimetallerne herinde køle af, før vi kan trykke reset, og de ligesom falder på plads igen. Okay. Hvad har jeg glemt at sige? Jo, vi kan lige, det fik jeg ikke nævnt, kort nævne RCD'erne, udover at vi skal have 2 i dag, og det beskytter mennesker og dyr. Jamen, måden den fungerer på er jo ved at have, den har en sundstrømstransformer inde i maven, og den måler for summen af de 3 faser, vi løber i vores bolig, og tilbage igennem 0. Og er der en fejlmargen mellem de faser og 0, så siger den, hov, jeg får ikke det strøm tilbage, jeg skal have igennem i 0, så må jeg løbe ud igennem en eller anden, jeg må hellere slukke. Det er det meningen. Snakker vi materiale, jamen så snakker vi LK-tavle, vi snakker en Retanit-tavle fra Schneider, vi snakker Opus, og hvad snakker vi om? Fuga-materiel, planforsinket, teknisk montageramme, noget baseline udenpå, forfra bag i. Her udenfor snakker vi Opus 66. Den har en IP-klassificering på 44. Det samme har jeres udendørslampe.
når vi snakker klassificering, kapslingsklasser, tætningsgrad på vores materiale, når det er udenfor. Så har vi 2 cifre, vi skal se på. Den første er mod fremmedlegemer, tilfælder, støv. Andet cifre, væsker. Jeg ved ikke, om jeg har glemt noget. Nej, du har i hvert fald brugt din tid. Nå. Og PL-låser er nærmest eneste. Ja. Så har vi selvfølgelig noget PVL-ledning. Slud og røv. Noget lampeledning. Slet lige det sidste. Det der var pointen var, at vi skal også huske, hvad den her fatning hedder. Udover det hedder en fatning, så skal vi kunne størrelsen på den. Størrelsen på sådan en fatning her, den er diameteren af den her lyskildes gevind. Er vi enige om, at vi er i hvert fald over 2 cm, ikke? 27. Ja, tak. E27. Så den hedder E27, og E står for Edison. Og 27, det er jo selvfølgelig 27 meter i diameter. Så prøvede jeg i tændingsøvelserne nogle lidt mindre fatninger med E14-fatning. Der er en masse forskelligt. Så en lampefatning med en aflastningsnæbbel, og det er en størrelse E27. Okay? Alle aflastninger skal jo også være monteret for træk og vride. Så jeg ikke kan hive i noget her. Jeg er sådan lidt nervøs, når jeg står og hiver. Hvad mangler vi mere? Mangler vi at fortælle om noget? Skal vi snakke om det der C-stik? Nej. Jo, man kan sige, hvis I skulle snakke om mere nu ved jeg ikke, om tiden var gået. For Jeg længst. har jo slet ikke snakket verifikation. Skal det 16 minutter? Nej. Vi snakker 20. Så man kan sige, at jeg har gået 5 minutter, og I får så snakke verifikation, ikke? Der er 3 hovedpunkter af verifikationsdelen. Det første er eftersyn, det andet er afprøvning, og det tredje er rapporteringen. Eftersyn, det er det visuelle. Rigtig tværsnitstørrelse på vores ledere. Er der tætnet ordentligt i vores afdækninger? Er der utilsigtede huller i nogle af tingene? Er kabler fastgjort til bygningsdelene? Giver det mening med det visuelle del? Afprøvning, der har vi 7 forskellige tests, vi skal igennem. De 2 første er uden spænding. Det er den, der hedder en gennemgående elektrisk forbindelse, som man også kan kalde for kontinuitetstesten. Og den næste, det er den, vi i gamle dage kaldte vægtning, men i dag kalder vi den isolationstest. Vi skal altså sikre os, at isoleringen for vores ledere i installationen er intakten. Den første test med spænding, som var kontinuitetstesten, det er at sikre os, at fra vores jordplan i vores gruppetag og ude i vores beskyttelsesleder ud til vores punkter, at de er intakte. Så skulle der ske en fejl, så bliver vi reddet af den. Næste øvelse, som var isolationsprøven, vi sender altså 500 volt ud på vores isolering og tester, at vi måler over 1 megaohm. Og tester om vores gruppeledninger og om alt der er godt rent. Så smækker vi spænding på tavlen. Vi måler vores overgangsmodstand til jord. Var den god nok? Overbeholdt vi de der 1667 ohm?